Okay, Grammar Monday. Til kapitel 16 har vi valgt afsnit 16.3 og 16.4. I 16.3 der er det sådan, at ordstillingen er den samme på dansk og engelsk i almindelige fremsættende sætninger, som for eksempel, far gav Peter en ny cykel til jul, og så på engelsk, Dad gave Peter a new bike for Christmas. Altså er det det samme på begge sprog. Danske hovedsætninger, som indledes med et billede eller en bisætning, har omvendt ordstillingen. På engelsk kommer grundledet før udsagnsledet. 16.4 er om omvendt ordstilling. Omvendt ordstilling bruges på engelsk i følgende tilfælde: spørgende sætninger, som for eksempel, Will Dad give Peter a new bike? Altså vil far give Peter en ny cykel? Og så does he smoke? Og altså ryger han. Når et nægtende eller indskrænkende ord eller udtryk indleder en sætning. Ja. Og nu til kapitel 27. Kapitel 27 handler om tegnsætning. Vi har valgt 27.1 og 27.3. Nu vil jeg starte med 27.1, som er henførende sætninger. Det deles op i to grupper: bestemmende og indskudte. A. Aldrig komma foran en bestemt sætning. The man who lives next door is a dentist. Man bliver defineret af who-sætningen. B. Komma omkring parentetisk sætning. Queen Elizabeth, who is visiting Denmark, came for tea. Who-sætningen fortæller enten noget nyt om, hvem damen er. Og nu til 27.3. Ved tidsbesætninger, when, while, betingelsesbesætninger og årsagsbesætninger er hovedreglen. Bisætning for en hovedsætning, gerne komma imellem bisætning og hovedsætning, især hvis bisætningen er lang. When they had finished clearing the table, they started with washing up. Og nu bisætning efter hovedsætning. Normalt ikke komma. He won the election because he had a very clear rescue plan. Okay, og nu til opgaverne. Opgave 16a. På dansk lyder den hver sommer rejse til Spanien. På engelsk lyder den every summer they travel to Spain. Opgave 16.6 lyder 3 gange om ugen arbejder i en supermarked. På engelsk lyder den he works on a supermarket 3 times a week. Og grunden til at de lyder sådan på engelsk er på grund af omvendt ordstilling. Okay, og opgave 16b1 lyder at hun ryger aldrig tobak, og på engelsk lyder den she never smokes tobacco. And 16b7 lyder at hvis jeg nogensinde har hørt om det, har jeg glemt det. Og på engelsk lyder den if I have ever heard about it, I forgot it. I have forgot it. Og grunden til at det lyder sådan på engelsk er på grund af at det bare er det samme på dansk. Det var vores fremlæggelse. Mange tak.